tus primos allá atrás. Om vi er på Nørrebrogade. Ja, 156. Yes. Modstandsbevægelsen, de holdt aldrig til det samme sted, fordi at de var bange for at blive opdaget. Men hvis man skal vælge et sted, som har symbolsk betydning, så må det være her. Det var her, at en gruppe mænd, de samledes for at stifte Danmarks Frihedsråd den 16. september 1943. Det var dem, der skulle koordinere indsatsen i modstandskampen. Ja, det var jo en livsfarlig beskæftigelse, som de her mænd mellem 33 og ca. 40 år gik ind til. Og Frihedsrådet, de mødte som sagt aldrig det samme sted to gange. Og de måtte finde forskellige lejligheder her rundt i byen, hvor de så måtte drøfte begivenhederne og rådets politiske linje og formulere de her erklæringer og opbrud. Men alligevel så var mændens sikkerhed var meget høj, da de kaldte hinanden dæknavne, og så undgik man noget skriftligt. Og så deres næste møde, det aftalte man så på de her møder, man havde i gang. Ja. Og medlemmerne de fik opgivet et gironummer, som så henviste til en adresse i telefonbogen. Og når der var ekstra travlt, ringede man op og fik udstykket et tidspunkt sammen med gironummeret. Og så 49 timer før dette tidspunkt, der skulle man så mødes. Og det gjorde man, så man sikrede, at Gestapo kom for sent, hvis mødetiden den skulle blive afsløret. Og den mødeansvarlige ankom først og placerede så en lampe i vinduet. Og hvis man så, at der var lampen, så betød det så, at der var fri bane. Og hvis lampen den ikke stod i vinduet, så endte man så med at gå videre. Yes. Ja.